Hej. Det her er kaffes og lattes måde at fodre ænder på. Hvad har du i hænderne? Du får det aldrig at vide. Hvad kan det være? Er det rugbrød? Det er rugbrød. I små stykker. På størrelse med din tommelfinger cirka. Ikke større. De skal ikke være større, for hvis de er større, så kan ænderne ikke få dem ned der i deres sne. Suspense. Den sidste! Ramte du egentlig bader? Dernæst. Ramte du bader med den sidste? Kongeingrediensen. Før Jørgen kommer og drikker den lille. Det er den bedste måde at komme sig over, at sin kæreste sover på. Plus sine sover over, at Brasilien har vundet over Ghana. Og at Togo blev slået ud. Plus sine sover over, at man ikke kom på Roskilde. Jeg tror, det er rigeligt til enderne. Ja. Okay. Så nænsomt med fingerspidsen. Nænsomt. Der er også meget til os bagefter. Det er det bedste tidspunkt af dagen, at drikke whisky på. Okay. Så. Værsgo, der er en masse taget. Let's get the started. Så meget. Hvad fodrer du dem med? Hvad? Hvad fodrer du dem med? Publikum skal lige have lov til at se, hvad du fodrer dem med. Det er det fra før? Okay. Så har du ligesom skabt en sammenhængende storyline. Du har skabt en røde tråd. Der står bare ingen, der spiller kort. Nå ja. Vi taler om... I don't do drugs. Den her. Okay, jeg synes... Jeg skal også give noget til enderne. Kan du. Nu kommer der en and. Som den der for eksempel. Det er god grøde. Yes! Ja! Den tager hele stykker. Det er ligesom hash brownies for mennesker. Top dollar. Den æder det hele. Kom nu, kast det kun til anden. Vi skal intensivere vores research. Det er dens territorium, det her. Dens stamsted, det her. Jeg synes allerede, den zigzagger. Get away from my rugbrød. Hvor røg det hen? Der! Helt sikkert. Så står den oven på den. Det du kan. Nej.